Lyd kører. Godt. Kamera. Kamera kører. Scene 1. Indstilling 1. Take 14. Værsgo. Tak. Du lærer det aldrig. Altså, du er overhovedet ikke skræmmende nok. Altså, så er lyset pissegrimt. Der gik strøm. Hvad fanden er meningen så med det? Au. Vi kører på batteri. Hvor fuck er Freja? Hun er væk. Hun stod lige der. Freja! Hvad gør vi? Vi ringer efter hjælp. Mobilerne ligger i bussen. Okay, godt. Ud efter dem. Okay, vi deler os i 2. I 2 går den vej. Husk udstyret. Og så du kommer med mig. Vi går den vej. Husk kameraet. Just in case. Uanset hvad der sker, så film det. Det skal jeg nok. Hvem er du? Hvad vil du? Ved du mærket godt, hvorfor du er her? Nej, slip mig fri! Vi burde gå tilbage. Nej, vi bliver så nødt til at finde Freja. Fuck! Der er nogen derinde. Altså, hvad fuck har I gang i? Helt seriøst, der er altså en morder, der måske er ved at slå Freja ihjel. Fortæller du mig fandme, hvad det er, jeg render rundt og laver her? Jeg er fucking brugt kranen på dig, er du med? Jeg tror, det var bare dit... Er du med? Vi er bare nogen, der er ude og filme en kort. Jeg ved sgu da godt, din snotte af. Hvad er det? Vi er bare på ungdomsskole. Det er som om, at der er nogen, der borer. Det er du faktisk ret i. Jeg kommer med den her. Vi skal lige have vores ting. Hvilken ungdomsskole? Jeg er som ungdomsskole. Du selv, jeg hopper på den vej, din snotte af. Nå, du kan så se det på hjemmesiden. Hvilken hjemmeside? Ungehørsholm.dk. Okay. Fedest. Ja. Er der flere pladser? Ja, der er altid flere pladser, og du kan selv vælge, om du vil være instruktør eller fotograf og så videre, så videre. Og vi mødes 2 timer om ugen. Jeg har altid ønsket mig at lave film. Men altså, det er kun for 13 til 18-årige. Nej! Det kommer herfra. Slip mig fri! Vent lige lidt. Hvad med... Du kan måske prøve at tage masken på. Det ser godt ud. Den her? Ja. Det ser godt ud. Sådan her? Ja.
Skal jeg så bare bo inde? Vent lige kort. Lyd. Kører. Kamera. Kamera kører. Og... Scene 1. Installeret. Take 15.